Og det er lidt det, der gør beslutninger svære, at man er faktisk lidt forelsket i ideen eller i mennesket. Sådan er det jo også nogle gange. I visionen faktisk, ikke? Tanken om, hvor kunne det være fedt egentlig? Det er sådan den energi. Altså, jeg tror, masser af jer, vi er sådan nogle typer, vi er så positive, at vi kan få gode ting ud af alt. Det kender I også, ikke? Så man bliver ligesom snøret lidt ind af de der svære beslutninger, så selvom man godt kan mærke, hvad man skal, så sker der en masse ting, der egentlig er positive. Så til sidst, hvis man skulle lave den der positiv-negativ liste, så ender man faktisk med tvivl, 50-50 energi, ikke? Det kender jeg også godt. Så begynder man sådan at rationalisere og sige, er det egentlig lovligt-agtigt? Og det er jo lovligt i henhold til ens egne regler, men det er den, man ligesom skal igennem. Så der for mit vedkommende altid den der med, bliver de sure? Den overgår vi ikke rigtig, vel? Altså de af os, der ikke er til konflikter og ikke er til sådan, jeg synes noget andet end du synes, energi. Og hvis man har pleaser-tendenser, som jeg jo har haft, i hvert fald i 41 år, så er den så irriterende, fordi så begynder det at blive vigtigere end selve det, man godt kan mærke, man skal. Kan I se det? Så den begynder at bimle. Men pointen er, at hvis vi ikke ærer det, der føles rigtigt for os, så starter der en regning. Kan I se det? Og det begynder at lugte, det begynder at larme, det begynder at blæse lidt op. Og den regning, der jo starter, når vi ikke går med det, vi mærker, den er massiv. Og det er egentlig det, der også er sådan kendetegner de svære beslutninger, når man så tager skridtet, får det nye job, eller bliver skilt, som du jo tit er fortæller af, eller hvad det kan være, så mærker man lige pludselig lettelsen. Kæft mand, det var alt det, jeg prøvede sådan at ignorere i mørket, og nu kan jeg sådan slappe af.